Men derudover så, han har ikke været her, men så han har været i København med en fyr, der hedder Little Walter Jacobs. Og han lavede et nummer, som der hedder The Blue Midnight. Det lød i den her retning. Vi tager lige en, ja. Vi kunne lige komme i gang. Oh yeah.